Tina's Trial. Vi har også det der, hvad hedder de, Brutus Briefing, tror jeg hed, som så var delt over 2 uger, hvor man så skulle vælge mellem den Shadow og Ghost, hvor jeg valgte Shadow. Ikke kom til at bruge nogen af dem overhovedet. Men nu er simpelthen kommet nogle nye, og de er herinde, går jeg fra. Ja, så er nogen, der er låst. Det brugte den, jeg Tina, nå, okay. Så nogle af dem, går lige skal rykke mikrofonen lidt smule her. De er låst, nogle af dem er åben. Hvad er der nogle forskellige her? Upgrade bench to side grip a weapon. Explosive kills. Så der. 2 kills uden at heal imellem, og landmarks, og er med motorboat. Catch air. Okay. Lidt forskellige, og nogle af dem, det er sådan nogle, der er rundt omkring. Okay. Ja. Der er lidt forskellige. De har virkelig meget liv. Damage to bosses. Okay, der er alt muligt. Så det betyder, at der er en masse XP, man kan få, så jeg kommer forhåbentlig til at få hende der. Hun er der. Tina. Er det ikke level 40? Jo, det er level 40. Hun er der. Og hun er... Ja, hun er vel fin nok, tror jeg. Jeg ved ikke lige, hvad der er fedest her, faktisk. Jeg ved ikke, det går det Shadow. I don't know. Det er heldigvis også næste uge, jeg skal tage stilling til det. Og hvad er der så kommer til scenen? Så kommer der noget pickaxe og noget. Så er der ham der. Ja, okay. Er lidt spændende. Er der andet nyt her? Der er vel noget nyt til hende her egentlig, men... jeg har lavet en karakter her, hvis I er interesseret, hvordan hun ser ud. Hun ser sådan her ud, meget fin. Okay, det er ikke available nu, det der. Okay. Nå. Spændende. Og så er der en ting mere, jeg skal kigge efter. Det var her, der var et eller andet, der lyste herop. Så er der simpelthen en cutscene med hende, hvor hun jonglerer med granater. Og... Ja, okay. Hvad er der? Der er alt muligt herinde også, eller hvad? Der er en... Den kan man ikke gøre noget ved. Men man kan... Den lyser. Tintina. Og der kan man se... Få lidt bedre syn på dem. Jeg kan faktisk godt være bedre, kan lide den her. Jeg ved ikke helt. I don't know. Der er tid nu. Er der andet spændende herinde? Der er noget her, man heller ikke kan trykke på. Okay. Ja, men det er vist det der her, tror jeg. Så er det egentlig bare kommet i gang med at klare nogle challenges. Okay, den pinke side med hår, det ryster helt vildt meget, ligesom der sidder sådan en lille hamster oppe i håret. Det ser lidt mærkeligt ud. Nej, jeg har sat den til grig. Er der en, der hedder det? Ikke navn. Hvis ja, der er det, så skal jeg da godt nok have det lort væk. Nu skulle du lige sagt, der var det. Jeg tror, det er det der sidequest. Ja, jeg lytter aldrig til Bimse. Nej. Vi det er nogle, vi kan ikke lande nogle af de steder, vi skal lande Bimse nu på grund af dig. Ja, det er til side, genre. Ja. Og helvede, Bimse. Og der er så landmark her. Det er selvfølgelig rigtigt. Kæft, der bliver chattet derovre. Det er fandme, at jeg sendte et billede af en pige, som streamer, da hun laver mad. Og så skriver jeg bare det mindste ved, hun er, hvor hun skal være. Wow. Og så skriver han på at se hendes røv. Det gælder man for en dag. Oh my god. Jeg har allerede glemt alle de challenges der. Catch air with a motorboat. Er det bare op at flyve, eller? Ja. Så cyclerer vi, og så cyclerer vi lige tilbage igen. Og en gang mere. Åh, den der. Nu stopper man grå AK. Den må vi udskifte på et andet tidspunkt. Det er her, den her... Ja, den bliver nok smadret hernede her. Den her prank til. Nej. Der er... Nej. Okay, kunne de lige... Ja, så. Jeg er lige ved at skyde på jer her. Oh my god. Nej, no, jeg kan ikke gøre en sådan skid. Jeg er lige ved at skyde de her sentry. Ting, ting, der. Hvor er der 3 hernede? Ja, det er den, jeg vil skyde på. Der er en her, der er skaldet, men han nok. Ej, jeg fik et A mere. Der er en mere for mig. Ikke først. Der er 2 for mig. Fuck.
Hvis du kan lave til dit eget floor-taget, så kan du gøre dem usynlige, så de ikke kan se dem. Hvad er det, den hedder? Okay, når folk fyrer RPG sted, så er det ikke sjovt. Kisse, lige det. Jo, skal 10 stykker være. Så, good luck. Så er det bare det var én kiste. Og der er den. Og der er en blå kiste her. Den burde tælle for mange mere. For en pistol. Fuck off. Okay. Så jeg skal lige have fundet en shotgun inden. Hvor er det for gangbang der for mig, mand? Ja, de skal... fire mand sammen. Okay, jeg finder lige en shotgun, så skal jeg nok pokke over. Men inden da, der... Ja. Ja. Yeah. Lige en skar. Skide... Ja, ja. Bims, det, som... det kommer ikke til at ske, det her. Bare ikke stå lige her. Jo. Ja, det er... Der er en kano i vejen. Ja. Det er sgu også træls sted at lægge sig til at dø i bimse herovre. Hun lilla skoldtrooper. Jamen... Åh, oh, fuck! Okay! Jeg nu kan se ham der, gik... Oh my god! Okay, få dig en human! What the fuck? Han troede bare, det var en fælde, bimse. Okay, jeg forstår godt, at han stod bare. Jeg tror nok ikke, at han er absolut. Nej! Det kunne godt ske, at det var hans eneste i dag. Ikke one shot mig. Ikke one shot mig. Hak. Op. Jeg har ikke en match. Yeah. Der er en, der lander oppe i toppen, og så var skudt på mig. Jeg har ikke nogen match. Fucking bitch. Mm. Jeg mangler 19 damage, eller hvad? 29 damage til bossen, det. Fuck! Bag mig! Høj, nej, hvor er det? Jeg har hæst, eller hvad? Nå. Jeg får skyde ud i tanken. Iris, eller hvad har ikke noget gør. Giv mig lige, tak. Prøv lige at se, om det her det tæller. Bum. Jeg lægger en del healing og noget. Okay. Ramte en 100. Knocked en. Get fucked, mate. Ramte en 100. Nice. Shit. Bodo, bodo. Det var ikke havde det andet skud, jeg ramte. Tror vi er alene. Håber, hvem heller ikke der holder. Nej, men altså, når det er challenge, så plejer jeg alligevel at lande nogen. Der er en grund til, at vi lander her også. Ja, i første omgang. Fordi det er superior spot. Det er faktisk et rigtig godt sted, det her. Der er virkelig mange mats, og virkelig mange loot spawns, og... Ej, men der er ikke noget, der ikke er. Jamen, der var det. Okay. Der er lige et explosive kill til mig, der. Han rammer godt med den der. Jeg har jo bare sat den sidste også. Jo. Og masser af liv. Oh my god, oh my god. Okay, jeg hørte ham måske. Hvad fanden var det? Ah. Hvordan fanden døde du til ham, Bimse? Ja, han skød mig igennem en rain. Ah, der er tæt på at sige... Men stadig. Jeg skød ham. Okay. Hvis jeg kan skyde folk gennem væk, tror jeg også, jeg har skudt ham. Til sløbtrucken, som den er der. Mange gange skal man skifte det lort her frem og tilbage. Så skal jeg gøre det 3 gange i alt. Jeg har gjort det 6 gange nu. Ja, man. Så har du også klaret den. Jeg har ikke. Den poppede bare ikke op i alt. Jeg havde sagt flere, at det er nogen af tællelsene, der bare ikke gør. Rest in peace, Mathis. Hvorfor kan jeg ikke åbne den her kiste? Ellers smadrer den her vogn. Ja, men jeg tror, den er fucked. Nå. Den var der ikke på min skærm. Nå. Der er også en vogn, jeg ikke kunne smadre.
Okay, jeg holdt forkert knap inden for at gå ud af. Au, oh my. Ja, det var lidt dumt. Han er low. Han er lidt omkring mit hus. Kunne han lige fuck off. Det var ret dårligt af mig, det der. Men ja. Hey, er der skyder? Ja, har jeg talt det? Nej, gør det ikke. Knocked. Okay, au. En der er på taget. Ja, to af mig. Ja, jeg havde to mere, de stormede mig. Dejligt at blive rebootet først. Det er aldrig, det er virkelig ikke vant til. Der vil jeg gerne lige takke dig, Bimse. Jeg tror ikke, jeg har prøvet det før. Det havde jeg ikke prøvet før dig. So bad. Ja. Tænk ikke at blive rebootet først hver eneste gang. Ja. Jeg ramte den ene med... Jeg skal lige De løber. Den ene er nok. Nej, han er bare ramt på det. Nok er to. Jeg skal lige have deko. Oh. Lån til lige herovre, så smider jeg tre til derovre. Hvor er lån til? Oppe i toppen. Jeg tror ikke, jeg har masser, der kan gøre. Spiffer du lige? Altså, skal vi bare tage den her? Ja, det bliver... Det bliver ikke... jeg kommer med mat til dig, så bare rolig. Hun tæller det som explosives. Det gør det vel? Gør det ikke det? Nå, det tror jeg. For så, ja, den har jeg klaret, så kan egentlig jeg godt tage den. Ja, så ikke. Hvis der... Kan vi med dit launch skal lige sætte os et eller andet sted? Åh, to cute to cam! 126. Hans ven, hende eller nord er nokt. En af dem her. Jeg kan ikke edit. En er kommet op. Ja, hej. Jeg er C4. Jeg skal lige tage noget. Jeg kaldte den. Ja, og så havde jeg til kun til at reagere. Kølede jeg var lige midt i at læse en. Han havde 30 HP tilbage. Okay. Jeg kan kaste lige Bimse her. Det er zonen. Ja, jeg ved det godt. Med noget sådan. Har vi noget funsies og lege med? Fire ting i... Ja, der er en heavy sniper. Vi så launcher han. Men failede sit launch. Jeg sniper med den her buff. Hvad helvede? Det blev en pickaxe. Hvordan vidste du med den? Ja, yeah, det er sådan. Den tilbøjs om bare mindre end altså. Really nice. Og jeg har fået et nyt skin, dreng. Jeg skal ud og have mit... Jeg skal... Jeg har også fået noget nyt. Jeg skal have mit nye skin på. Har du backblink? Den. Først nu? Hov. Sådan, vi skal være søde, Bimsen. 5 explosive keys, 10 propane og landmarks. Okay, der er sådan en custom move til det. Ja, det er derfor, det bliver sådan en Borderlands-stil der. Mm-hmm. Så kan man lige tilbage igen. Det er sgu rimelig god. Ja, det er faktisk ikke så dårligt. Jeg sætter et launchpad her, for okay. jeg skal have Bimses kort. Det er min high ground. Oi. Der sidder en oppe. Nej, bitch. Hvor fanden sidder der en deroppe, Wenger? Det bringer held. Wow. Det gjorde det ikke. Det er en rig boost. Det er faktisk den perfekte rig boost.
Hvis, i hvert fald hvis man gerne vil ud selv, så er det. Jeg ramte bossen, det jeg skulle. Og så stak jeg bare af, for der var to mand eller andet derovre. Fuck da, kan ikke bygge af den der. Jeg flyver måske til de der turister, der lige med. Jamen ja. Nå, ja, jeg kommer med over. Meter eller noget. Han er knocked. Jeg har noget explosive at kaste på. Nej, okay. Må få rocketsene. Er det her? Her. I'm a good boy, he is. Hvordan det er. Hvordan det er. Nu er jeg også færdig med de der pro tanks, jeg ved ikke, det hedder. Tror, du kan smadre 7 stykker her. Det var et bed. Der var selvfølgelig lige en, der var sådan en der i vejen, sådan en truck. Den troede jeg faktisk, den ville skyde igen. Nu har jeg lige lavet sådan en service, og så virker det bare ikke. Ja, det er sgu et big game. Ja, det er det lidt. Det er minus på Trustpilot. Ja. Ej, det er simpelthen roligt, altså. Åh oh, nej. Den her pre-built ram, den kan ikke, det kunne jeg finde ud af. Ej, men altså, så laver min egen ramp. Bimse! Bimse! Ja? Hvad ødelægger du for mig, så skubber du mig ud? Skubber dig ud? Ja, røg ud af båden nu. Hvorfor? Du griefer mig. Ja, det ved jeg da ikke. Hvorfor røg du ud af båden? Ja, det ved jeg sgu da ikke, men du griefer mig nok. Kan man bare stå sådan her? Nogen der skød på os, tror jeg. Man behøver sikkert ikke sidde i bunden, men man står på den. Ja, der er nogen der skyder. Vi lige vinde noget her, mate. Det må han da kunne respektere. Mate, jeg vil noget! Ja, bitch! Ja, der er noget respekt, mate. Ja, det har han fandme ikke. Han sniper også bimse. Oh my god, jeg er træt af at snipe. Hvad er I? Fucking mate, altså. Ja, det er... Ja. Det er ikke per match. Okay. Ja, det kommer match. Hvad fanden er det her? Fik jeg klaret den? That's the real question. En er med motorboat for den sidste, den talte ikke simpelthen virkelig højt op. Og det er for en landmark, der mangler 6 styks. Are you actually kidding med 3 grønne pistoler? Jeg har 40 mats til at bygge ham af. Det er ikke mange. Jeg er inde på, tror jeg. Så bliver ramt. Aha. Nice. Så vi køster ham den en. Og så kan vi se, hvor han er, ham der. Ikke at... Åh, oh, der er flere. Jeg har flere. Kald den. Nej, det gør den ikke. Hvorfor fortæller den? Oh my god. Jamen, jeg skal ikke godt stykke op i luft. Ja, det skulle være med nogle af dem andre. De tal skulle alligevel. Det er lidt random. Yeet. Sådan der. Hvor mange er du på? Jeg er på 10 ud af 15. Nå, okay. Og du vil indhente mig. Er det her en? Ja. Jeg har 12. Jeg prøver... Okay! Han er på controller, ham der. Ja, men det er sjovt. Det er rigtig hyggeligt. Ja, jeg rammer med 150. Holy shit! Wait. Minute. Pis. Så trap mig. Min her. Der er folk jeg smadrer lige en mine ovenpå, hvis det er det, du hørte. Hej. Var det et landmark her? Okay. Så er jeg done med den også. Ej, jeg får lige en banan pickaxe. Jeg fik ikke langt fra. Den er der. Okay, den markerer man også lige igennem. Skide gerne. Det er 15 ned og 15, du. Nice. Så skal der bare nades. Nå. No.
Okay, slap af. Slap af med det der, drenge. Ja, yeah, det kunne være ret lækkert. Jeg er ikke master det her. Oh, oh. Han er så low. Han... Jeg nakkede ham med... Jeg kunne kaste en mine med en fejl. Det nakkede ham. Det fungerer også. Ja, udover det også rammer mig selv, men altså. Jeg kan altså nogle af de der miner der, så man ser, hvad fanden der sker. Og jeg er død. Yeah. Hvorfor er det så mange, der gerne vil zone fight? Hvorfor laser alle og... Oh my god. Okay, au. Ja, jeg er også nu. Oh my god, jeg bliver laseret. Ja, yeah, det er sådan... Det sker hele tiden i dag, åbenbart. Ja, men de laser sgu da mig. Ja, men fucking gør noget med den grappler, altså. Ja, på vej væk. De var op på broen, og så var så high ground bygget. De var deroppe, de var deroppe selv. De hoppede ned på dig, jo. Don't... Oh my god. Beach. Fuck off. Lol. Get cooned. Fucking dominated. Ah, ja, han bare skyder mig, så cooner jeg ham bare. Bitch. Mere der. Det er selvfølgelig uheldigt. Var det en bot? Nej. Nej. Jeg kan ikke blive. Og dør han ikke. Oh my god. Ej, det er uheldig timing, at han står der med en sniper. Jeg fik min explosive kill. Nice. Langsom længe. Så behøver jeg ikke længere at gå med den her forbandelse. Oh my god, så kan du selv kæmpe svært. Fuck, det er han også OP. Han har 4 skjold. Okay, cool. Nå, er der ikke mere skjold? Så. Nice. Han var faktisk... Jeg er lidt irriterende ham den der. Han sidder bare hen og midter. Og jeg har lyst til at pikke ham. Det... Går bare det ikke er tiden. Tak. Prøv at gå ind i min box. Han skal... Og han går bare ind i min box. Fordi... Ja. Ja. Oh my god. Der er 0 mats. Jop. I'm all gout. Ej, der er for mange gode våben lige nu, altså. Hey, jop. Et HP, men der. Ja. Yeah. Hvis jeg havde noget at skyde igen med. Jeg har fået en pistol. Jeg kan gøre noget. En tak, kist nu i resten. Rip min næs. Åh, hvad er det? What? Ja, nej, han trippeldinger mig med en pistol. Han bliver en healer. Jeg kan mærke, at det kommer til at gå godt. Okay. Jeg kalder bare lige at dør til en af de der håndlanger, men... Udover det, så skal det nok blive super duper. Oh my god. Det er nice. Død. Han har en tag. Eat it. Jeg står en bot og kigger ud. Åh, oh, shit! Han så mig igen vinduet. Jeg er også træt, han står lige der. Hvad er det for noget? Han er dead. Jeg ved ikke om... Jeg tror måske det er alt, hvad jeg har kastet 6 minions. ja, jeg tager lige skraldspanden her. Åh, oh, der er en bot. Åh, oh, ham bygger vi lige af. Nej, nej, nej! Jeg havde lidt kaldt den. Ja. Yeah. Og her kan man godt bygge. Okay. Det er skide godt. Det ser han så uskyldig ud derude. Bitch. Oh my god, så er en bot der. Han nok. Når de kigger på en. Ja. Hvor skal jeg Jop. Jeg er heller ikke stor fan, det vil jeg gerne erkende. Hun er rebooter. Oh. Hvor fanden kommer jeg op? Ja, der er håndlanger her. Ja, men minigun, nej! Ja. Yeah. Så var der en bot med en minigun. Oh no. Don't do it. Don't. Ja,
Jeg nåede det, så du var stadig rundt et eller andet sted. Han løb ind. Kan du lade være? Mate. Mate, lad nu være. Ja. Yeah. Wait on hold. Var det også en bot? Han kom bare i min boks. Ja, det var det. Jeg gider ikke mere. Åh, det kører, kører. Det kan godt blive blevet anslået ind i din boks. Nej, han er gået væk. Oj, han... What? Oh my god, det kunne godt have været 4 gange det der. Oh my god. Gå lige lidt væk, jeg skal ikke dø. Hvor er han inden for dig? Ja. Ned eller op? Sådan næste jo. Jeg kan ikke markere jo. Hvorfor? Oh nej, ikke botten igen. Hvorfor er jeg her? Oh jeg kan ikke lide det her. Jeg har den midt i der. Ja, ja. Åh, tag ind på mig. Det er ikke en bot den her gang. Men han glitter igen i mit guld. Han har skjold. Jeg hoppede i hans boks. Kom her. Redemption! Mega redemption! Åh, det synes jeg fortjener det der, efter alt jeg har været igennem. Så. Der kunne man ikke komme ned. Åh, han heavy sniper. Jeg rammer ham. Han har fuld skjold. Jeg rammer ham 158. Ja. Yeah. Dårlig signal. Hallo, han har 20 HP. Men han er også relativt low. Måske før. Nej, hvis jeg bare havde flikket ham der. So sad. Vi er tæt på det her, Kønne. Meget tæt på at kønne. Oh my god. Tro mig, de spil kan ikke blive dårligere, end det var der. Nej, det er da godt klar over. Det skal du tænke på. Nu er der også game update og sådan noget. Vi skal lige tilbage til lobbyen, og så skifter jeg skin, og så er sidste. Og så dominerer vi. Oh my god, oh my god. Hvis det får dig til at føle bedre, så har han bidt ud til at være en pro-spiller. Hvem? Flettermøjs. Aldrig hørt navnet her. Nej, en tysk spiller. Så giver det faktisk mening, fordi man skal jo være ret pro for at nakke mig, så man skal enten aimbotte eller være rimelig pro. Ja. Oh my god. Så er det også kæmpe på sådan en easy win. En slain mand, der bare gerne vil have noget luft. Ja. Yeah. Nu har jeg et medkit, når jeg bliver knocked. Det er skide godt. Sådan. Oj, jeg er død. Ja, det var mig. Nice. Her kommer jeg lige til The Rescue. Jeg fik alt andet fra kisten. Jeg fik skuden, jeg fik alt. Er han søn i nærheden? Nej. Kan du komme ned i vandet? Lifesaver. Får lige en achievement. Hold on me. Hvorfor? Okay. Der er ikke noget skud. Det er som en blume, ikke virker der. Nej, overhovedet ikke. Virker faktisk slet ikke. Er han ramt? Nej. En blume virker ikke. Der ligger en grøn tag her, hvis du kommer herovre. Nej. Holy shit, han er god. Se, det er sådan noget, jeg dør til. Der virker mit blume så ikke. Der er det lige. Jeg har ikke blivet skudt det op. Okay, jeg bruger det. What? Okay. Det var ikke ham. Det var overfor huset af. Respawn man, det passer faktisk meget godt ind. Jeg skulle fælge. Det er det nemlig. Ja. Ej, det er faktisk fancy det der, synes jeg. Det kunne faktisk godt ligne, at de hørte til der. Oh. Jeg tænker da, de er fighter. Mundsten. Ja. Kæft, det blev et skævt øje det sidste. Ej, kan man lige... Nej, never mind. Nej. Det er lige... Drop det. Okay, jeg tænkte bare, at vi kunne kræne være, men... Det kunne man også. Så er der hul hernede, eller hvad? Ja, ja. Oh shit. Der var de. Jeg fandt dem. Jeg ramte dem 115 herovre. Ja. How? Oh my god! Ja. Yeah. Det er hyggeligt. Jeg kan match. Hmm.
Det er simpelthen det, jeg vil kalde en lorte afslutning. Ej, det har været en forfærdelig dag. Altså, jeg hyggede mig med game, men sådan er sådan... Ja. Der har sgu været nogle op- og nedture, kan man sige det sådan. Mange nedture. Blev laseret og snipet og alt muligt. Det er... Ja. Det er 5 gange, eller mange gange, der er 4... Jeg ved ikke, mange er døde til en body samme game, og... Oh my god. Ja. Yeah. I don't know. Det er voldsomt, synes jeg. Men ja, yeah, sådan er det. Man kan ikke altid have gode dage. Det var egentlig virkelig, virkelig, virkelig dårligt. Sådan er det. Jeg fik klaret mine challenges. Og det er egentlig det, jeg er mest glad for. Jeg kan op i level så højt som muligt, så jeg kan få nogle af de der guldskins der. Ja, hvornår undrer man det her? Det er hende. 220. Okay. Hver dag. Det er langt, men sådan er det jo. Trods at det ikke gik så godt, så må I da gerne lige smide lidt like alligevel, det vil jeg sætte stor pris på. Og så, ja, så ses vi næste gang. Kan I have det godt.